Talk to God, Thomas. Further concerns. So find the lost guards. Protect the frontier. So that the bounty board us. Bounty of Murlocs. Og one to James Clark. Så kan jeg herover snakke med nogen. En lille fin dame herover. Giv du. Hallo, Sarah. Mr. Timberlane. Nå, skal vi dræbe ham med fætteren herovre? Hallo, Mr. Bunny. Lige til dig. Du har noget, jeg skal bruge, og det er dit hoved. I need your head. Yep, hop, hit med hovedet. Nu ser jeg... The Collector. Åh, det fik en ekstra quest, den tager vi så. Adam, ja, du kan godt join min Skyfire Service, hvis du skriver udopstræk EP, så er der link til min hjemmeside, hvordan du joiner den. Det har jeg her. Supervisor, et eller andet. Og så Marshall McCree. Du skal lige have et hoved her med sko. Meget klart, at jeg kan skære hovedet af med en crossbow. Det er sådan, men jeg har brugt min skinning knife altså. Så det er en collector. Så siger vi Manhunt. Find the lost guards. Det gør vi så. Tak skyggen. Oh, der er lige nogen. Lige der. Bundle of wood. I need wood. Man samler også de op en del hurtigt. Man gør vanilla and World Warfare. Jeg var sådan. Det gik ekstremt langsomt. Ravlut, jeg vil gerne have Psycho ikke auto-tager mine quests. Så jeg ved det godt, men jeg har ikke lyst til, at han gør det. Jeg vil gerne styre det selv. Kan jeg selv, vil selv. Her er noget concussion. Og noget pil. Og der. Adam, det er udrupstegn IP, ikke spørgsmålstegn IP. Jeg stak den på. Nå, vi lige finde de her lost guards her. System. Du. Ved vi, hvad tid det er nu? Nå, det skal vi gøre herop så. Vi skal fiske. Det er det, vi skal. Vi skal fange nogle fisk. Uhu! Vi skal lige have vores fishing op på level 10. Bare lige for at have den. Bare en lille smule. Bare lige op på level 10. Det er vigtigt. Du.
gang her. Hej, det her, det er det skyggen. Det er ikke den samme server som sidst. Det er den reelle World of Warcraft. Det er den ægte World of Warcraft server. Jeg blev træt af at stå i kø for at vente for at komme ind på serveren. Den der vanilla server, man skulle stå i kø mellem 2 og 4 timer for at bare komme ind. Det tog simpelthen for lang tid, det gad jeg ikke. Så nu punget op, og så spiller jeg rigtig World of Warcraft. Og så starter helt character fra bunden af, og så må vi se, hvor langt vi kan komme med den. Lige pt. Går jeg bare all in questing. Så, illegale aften. Illegale Allan, god aften og velkommen til dig også. Skal vi lige have vores fishing op level 10, bare lige for en god ordens skyld. Sådan der. Der var lige noget, vi kunne mine derovre, så jeg. Der var også noget, vi kunne mine herovre. Lad os lige tage det her først, det her. Ja, eller man skal donere for at spille på serverne. Fordi jeg bruger en, der... Jeg betaler... Hej med dig! Jeg har en dedikeret server ude i byen, jeg betaler 58 kroner om måneden for. Og den kører alle mine Minecraft-server. Den er ikke gratis, og jeg har ikke lavet penge. Så derfor skal man donere for at spille på min server. Men så tænker jeg, har du 6 server at spille på? Fik jeg skin den der? Det gjorde jeg. Okay, fint altså. Vi leger lige med dig også. Der ligger et korps der. Du ser ikke så rask ud. Jeg gad ikke vente. Det sidste jeg kom ind med søvn, der ventede jeg 4 timer for at komme ind og spille på den. Det gad jeg altså ikke vente på. Så vil jeg hellere betale nogle penge for at komme ind og spille på en server, hvor man kan komme på med det samme. Ruby, god aften og velkommen til. Ding, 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 ding. Kør solo. Så skifter navn til Han Solo. Ej, det er ikke så okay, fint nok. Ja, men nu har jeg betalt for 6 måneder til Mini WoW, så nu spiller jeg Mini WoW. Hello? Det var til Mike der. Står på en bakke top. Snipe ham der. Pew. Pew, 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 pew. Skyder grøn post ud af min bue. Hello? Pew. Pew, pew, pew. Sådan der. Du.
super ny follow fra Nikolaj. Tak for din follow, velkommen til. Der var den sidste. Du har bare det der tørklæde, jeg skal bruge. Som åbenbart er meget værdifuld for en eller anden mystisk mand. Så det må hellere, ja, du har det. Og den nemmeste måde at få det fra, det er at dræbe dig, i stedet for at spørge pænt. Så. Der er også en anden mand, der ikke har fundet helt sit eget træ. Åh oh, nej, jeg er så doven, jeg gider ikke have et træ. Kunne du gøre det for mig? Så får du 3 kårer. Nu ser jeg. Kom tæt nok på, uden at... Dræbe alle de her på en gang. Nu dør alt for meget. Nu døde min hund. Vi har den sidste her også. Den der. Tak. Den er hurtig. Så er vi smuttet. Kom. Jeg skal også give min pet skal hedde et eller andet. Hvad skal den hedde? Skal et eller andet side-navn? Sådan en Hunter Killer eller et eller andet. Har jeg nogle gode forslag til, hvad min pet skal hedde? Hvad mener du, når vi når level 10, så vi give den et navn nemlig? Mener jeg. Så vi har også nogle gode navne til... Og Fluffy McMuffin, det er også et godt navn. Selvfølgelig Mogens kan man ikke kæmpe sig af, men efterhånden er der mange ting i den her verden, der hedder Mogens. Nu må vi bare kalde den Mogens. Nu må vi lige se en gang her. Oh, kan vi lige åbne den her? Der var den jo. Hvordan der? McMoons. Bob var også godt navn. Kan vi rename den igen? Nej, kan vi ikke. Man kan ikke ændre navnet, når man først har sat det. Åh, okay. Nu hedder den Mogens. Eller Mark Mogens. Nu ser jeg, kan vi komme lidt tæt på de her? Bare lige. Ja.
Nå, nu dør McMahons igen. Jeg kan flyve, du. Squirrel! Okay, fint. Altså, hvis min pet McMahons lærer nogen til at tale, og han fortæller mig, at han er træt af sit navn, så skal vi nok ændre det. Den der. Du skal vågne op nu! Og McMahons, han har det fint igen. Lige en forge der, en lurker. Ligesom jeg i chatten, I lurker også. Men så kalder jeg altså Murlocs. Jeg er ikke med på GTH. Jeg var kort vej ind på Gravet Hul version 4. Men fordi at det er meget vanilla Minecraft, så kan jeg ikke finde ud af det. Så det med at bygge pæne bygninger, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg er mere til maskiner og sådan ting og sager. Kan vi ikke tage noget? Kan vi ikke. Sådan der. Kom her. I need to loot you. Men jeg var kort vej med på gravet hul. Men jeg kan ikke finde ud af det. Op, der har vi det. Men jeg spiller primært Modern Minecraft. Og det gør jeg også på fredag. Der streamer jeg, hvor jeg spiller Sky Factory 3. Der er Mr. Prowler. Du er sådan lidt mere håndterbar. Der nakker vi os lige en gang. Og en lille bjørn, bamsebjørn også. Der skal vi også i nak. Så det går lidt en lille smule nemmere, end at spille vanilla-serveren. Der bliver bare instagibet hele tiden. Snart. Og hun skal drippe bjørnen, kan jeg se. Så Måns, du skal ikke spise din egen art. Vi skal ned og smage på nogle bjørnen. Smager ligesom lidt af kris. Og der ser vores gud i skygge, gud i toppen heroppe, vi skal den vej. Vores guiding arrow. Er der nogle bjørn her? Synes ikke, der er så mange bjørn her. Der er en prowler. Så er det. Take it! Og der er en lige der.
Kan I gøre sådan her? Reverse rocket drum. Der gider ikke langt med. Skal vi finde Bamsebjørn igen? Det er ikke så mange. Jeg tror, der er flere bamser derovre. Det plejer der at være. Lad os gå derovre og kigge. Hvad er det, vi giver for en hest? Ja, kan jeg ride? Det kan jeg ikke. Unavailable. Level 20. Og 3 guld. Jeg husker, det var meget, meget dyre gamle dage. Nå, er der en bamsebjørn et eller andet sted? Der er en ulv der, og der er en bjørn lige der. Der er en ko også. Men du vil ikke løbe væk. Det kan du ikke. Det kunne jeg så ikke. Jeg tror, vi stiger level snart, fordi nu skal jeg tønde en rør for quest ind. Sådan der. Altså, gammel det ikke med skin, sådan en ko der. Det er den server, der hedder Shadowsun. Jeg kan købe en hest. Det er den server, der hedder Shadowsun. Der er altid været... hej, hej. 4 til 8 og 11. Så siger jeg 6 til 3, 9 til 18. Kan jeg ikke købe den? Den der, jeg ganske købe den der. Kan jeg ikke købe den? Hvad fanden sker? Har jeg ikke købt den? Ja, bokker søvn eller hvad? Nå, snak med ham senere. De er lidt nødvendig. Sådan der. Bundle of Woods. Ja. Går til hende herovre. Så fik vi masser af XP der. Vi springer ikke over det, hvor gæret lavest. Det gør vi egentlig ikke. Ikke på min server. Det er mit spil. Her tager vi Paddle Belt. Yes. Det er Creamy. Så skal vi til Thomas. Nu ser vi, synes de er vist snart level, mand. Level 10, så begynder vi at gøre flere ting på level 10, mener jeg. Okay, fisk er jo mod. Port til Thomas. Værsgo. Giv mig XP. Vi accepterer den der, yes. Protect the frontier. Equip den der. Equip. Bounty on the Murlocs. I'll take it. Så ser jeg Westfall. Den skal vi ikke have nu. Så ser jeg. Nå. Nu kan vi lave noget. Beast Mastery,
marksman. Den tager vi lidt senere. Der er noget med, at den kan finde ud af at vælge for os. Hvor jeg står og spiller, jeg står derhjemme og spiller. Også på, at jeg var træt af den der vanilleserver, så jeg kunne komme ind på den. Så nu har jeg bare opgraderet World of Warcraft, og så købt et 6 måneders membership. Så nu spiller jeg på den reelle World of Warcraft server. Kan jeg nakke ham der? Åh, det er den der kill command, det rigtigt er. Hvad er det for noget, det her? Nej, det er smidt spil. Nok hende der også. Sådan der. Du er død. Når man har en overpowered pet. Yes! Jeg tror ikke, du skal bruge nej. Det her, det er bare World of Warcraft. Det har eksisteret 10 år. Det er sådan cirka 2,5-3 år siden, jeg spillede sidst, så nu fik jeg lige lyst til at spille igen, efter at have spillet på vanilleserveren. Så, men som sagt, jeg blev træt af at stå og vente på at komme ind på serveren. Så jeg har brugt en masse penge på at opgradere World of Warcraft, og så købe et abonnement. Se, hvad var det? Professions, var det ikke her? Her. Er der ikke noget med, at... Psycho Guy anbefaler den der, yes, så tager vi den der. Hvordan er man så aktivt? Nå, det finder vi ud af. Det kommer sikkert senere. Og vi har streamet en anden time nu, vi er level 10, så må vi ikke kunne nå level 15 i dag, inden vi stopper klokken 10. Level 10 klokken 10. Værsgo, her er armor, så får vi et par bukser. Dem køber vi lige en gang. Hvordan man bliver god i spillet, man bruger sådan en guide her, som jeg bruger. Og jeg render bare rundt og quester. Der er også alle de her dungeons og raids og sådan ting, og så jeg, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg quester bare stille og roligt. Nå, manhunt. Så siger vi decline. Så siger vi accept. Så siger jeg, hvordan var det? Vi fik en boot, der var bedre 7-14. Fint nok. Så skal vi over og explore, der Jasper Lord Mine. Jeg vil gerne gennemføre samtlige quest i alle områder, så jeg går alle guidesene fuldstændig igennem. Så vi er på den tidspunkt, hvor vi er højere level, end hvad guiden anbefaler, så bliver det bare nemmere at gennemføre. Hvordan man gjorde det, givet The Silver Moon, har ikke nægens. Man. Det er, jeg er ligesom en noob til WoW som alle andre. Jeg ved bare, at jeg skal queste. Men man spørger vel pænt, om man må join den? Der er mange guilds, der retter rundt lige i startområderne og recruiter folk til deres guilds. Så hvis man kan være heldig at rette rundt ind, der kan være rekrut derinde, så... Så er der ikke noget med mine pits. Se, Groove Finder. Guild Finder. Guild Finder, okay? Man kan finde guilds på denne også.
sige kill. Det er ret effektivt, den her kill command. Nej, jeg har ingen... Altså, jeg har ikke spillet World of Warcraft i næsten 2,5-3 år. Så jeg har ingen af de ting der. Og det der med, at man kan købe altså til 100, level 100, det synes jeg er åndssvagt. Det er grind, og det skal bare være sådan. Der er noget over derovre, så vi lige nap. Hallo, Mr. Kobold. Du døde sgu hurtigt. Så skal vi explore the Jasper Lode Mine. Skal vi lige herhen? Og der er noget med kamin herovre, ikke det? Nej. Nå. Nu skal lige dø. Den der. Dog. Den var her. Hvad er det her, der fest? Noget mening der. Hey, woohoo! Death from above. Nå. Jeg tror mere, end det hedder slås, så tager lige noget XP. Sådan der. Det er skrevet. Og oh, så står der... Tilbrug vi lige en gang. Nu skal vi dræbe hokker. Cool. Skal se, lad os lige gå over og lave noget mad først. Den hedder Shadow Sun. Det er det, jeg mener, den hedder. Jeg koger lige noget mere vand til min kaffe. Sådan der. Hallo, Mr. Trainer. Sådan der. Oh, vi kan lige lave de her Royal Clam. Skal... Der ved jeg, det hedder... Det er Shadow Song, den hedder. Det er sådan, det var. Sådan der. Så lad os lige komme af med nogle ting. Så ser jeg... Væk med dig, væk med dig, væk med dig, væk med dig. Der er jo en ny follow for din. Tak for det follow, velkommen til. Den kan vi også godt sælge, de der. Den kan vi godt sælge. Den kan vi også godt sælge. Væk med dig, væk med dig. Den kan vi også godt sælge. Den kan vi også godt sælge. Væk med dig, væk med dig, væk med dig. Væk med dig. Hvids, den der, det er også at sælge, det er også bare skrald det der. Se her, jeg mener der var noget mere, kan vi åbne de her clams her? Ah, det er noget spiser. Var der flere ting jeg kunne åbne? Og vi har flere ting her, vi kan sælge. Væk med dig, væk med dig, væk med dig, væk med dig. Den behøver vi heller ikke den der.
Væk med dig. Se, havde vi ikke en, en der? Hvad lærer vi lige den der? Og så der... Og der, yes. Der. Clean up back. Sådan der, yes. Cool. Fedt. Videre. Jeg ved det. Det er skrald, det der. Det er også skrald. Nå, lad os gå ud og snakke med Hogger. Nej, inden jeg gør det, jeg henter lige min kaffe. Med drivhokker. Vi kunne også lige... Oh, vi kan lige smelte vores ting også, Jørgen. Så vi trykker på P, Profession. Vi har mining skills her. Ja. Er det ikke et... Jo, det er det, det er en forge. Dean, god aften. Sådan der. Så ser vi, hvad for en quest man har. Elbows-taste, når du senere noget. Yes. Nå, lad os gå ned og nakke Hogger. Hogger. Oh, en rejsende bærer. Hello, my beautiful. Hvad er du? Er spændende ting? Ikke en skid. Du. Nå, den er gris her. Det kan godt beskede, ikke? Du. Der er flere dykker nok heroppe. Der er jo også med, at Sucker Guide kan automatisk sælge de ting, som ikke er noget værd. Men de skal prøve at undersøge det også. Så jeg kan autotømme min lootbag. Jeg havde været en, jeg spillede med på et tidspunkt. Hun bliver så sur, hver gang jeg dræbte af kaniner og ærerne. Hov. Du. Oh, der er lige noget. Er det for shallow, det her? Ja, det er for shallow. Hvad med her? Det kan jeg ikke. Øv. Vi skal også øve os af fiskene, men det er vigtigt. Hvad med herop? Kan vi stå her og fisk? Nej, det kan vi ikke. Du. Giv mig en one shot og Hogger. Det bliver spændende at finde ud af. Du.
Nå, lad os se her. Går vi op til Deputy Rainer. You need my help. Ba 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 ba. Mumi. Nå, det er rigtigt, også mine Diablo og Hearthstone, alt som fald, så vil jeg bruge Hearthstone. Nå. Bounty, no. Så skal vi kill Hogger. Lad os se, om vi kan tage ham. Vi gør det. Jeg tror på det. Oh, jeg får lyst. Ba, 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 ba. Du, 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 du. Bamsebjørnen også. Vi tager lige det hele, fordi vi skal op i skinning, og vi skal bruge en ekstra XP, fordi uha, det er vigtigt. Så vi lige husker så at hogge helt ned for enden. Welfare betyder, at jeg har stamina og versatility i Crispar 4. Jeg pointerede bare, at det var en ost. Det synes jeg var meget morsomt. Så er der nogen, der har hunterkillet alle de her? Jeg synes ikke, at der er nogen gnolls. Der var bjørn i mellemtiden. Og de er det, jeg kan se. Så her engang. Nå! Det var nemt. Så er det en, der gjorde det meste arbejdet. Så bliver Hogger til givet. Det er så synd for den lille gris. Så kommer Mumi sgu online igen. Jeg er ikke næsten, hvem Mumi er, men personen er i hvert fald online. Der er en stor gut der. Nu kommer til at dræbe. Not much to do. Du, du, du.
hvordan man får den her Psychoguide ting, du skal købe den. Du skal gå ind på psychoguides.com, og så skal du betale for et abonnement, installere klienten. Så, det er så, man får den. Skal I mig til Goldshire? Nu skal vi have Hearthstone jo. Hvor er min Hearthstone hen? Det er, det er derfor. Jeg tror, at abonnementet for Cygore koster omkring, jeg tror det er 10 euro, eller det svarer til 75 kroner om måneden. Men den er altså alt det hele værd. Den gør det dig nemt. Den har også en raid guide, og en dungeon guide, og profession, og reputation guide, og dailies, og ja, den har det hele. Den hjælper mig med at fortælle, hvilke quests jeg skal tage med, hvilken rækkefølge, der er mest optimal. Så man er en noob som mig, og ikke kan finde ud af sådan noget her, så bruger jeg guiden til at finde ud af, hvordan jeg kommer frem og tilbage. Louis the Spider. Så der optog igen. Hup. Så kan jeg stige i. Det kan jeg ikke. Hvad med skidding? Det gælder ikke. Nå! Så fik vi dræbt Mr. Hawker. Hvor tager vi den der? Den kan auto-købe til ting for mig også. Og det sinker her. Skal vi se, er der ikke noget med, at den kan... Se, væk med dig. Væk med dig. Giv lige lidt cooking. Der. Den dyr til alle karakterer og alle andre. Både Horde og Alliance. Så den kan det hele. Hvis du er inde på Cygore Guides, du siger cygoreguide.com, så står det hele inde. Skal vi se en gang her. 400, 200. Det er bare slet den der. Den er også slet. Kan bare, det vil jeg gerne gemme den der. Det er fint nok. Så prøver vi lige sådan her. Character, nej, back, der. Nå, skal ud og gå igen. Det er rigtigt, der sidder Great Odin, hedder jeg. Tak. Så vi snart gennemført Evelyn Force op til level 10. Vi kan så godt nå level 11 nu, altså, men... Jeg mente, der var en, der kunne sælge et eller andet. Jeg kunne bare huske, hvad den hed. Hvorfor jeg er et andet rum? Jeg er stadig samme rum, som jeg altid har været. Jeg har bare fået mig en grøn skærm. Det er, bare se her. Rullegardin. Ja. Wee, parkour. Ej, nu fik jeg våde bukser. Og så bokker jeg.
Nej, den er mørk grøn. Og min belysning her er totalt skød, så den fungerer så godt som en green screen. Men den skygger fra baggrunden, så folk kan gå på toilettet, uden at de kommer med på streamen. Det var en positiv ting. Så jeg skal have det næste, jeg skal kigge på, den ordentlige belysning herinde. Men problemet er bare, der er ikke meget plads. Så det skal være meget smalle lamper. Du får den der, og hvis jeg... Ja, skal du se, så har vi gennemført den her guide her, og så næste der er Westfall. Skal du se, hvis jeg lige decline her engang. Skal du se engang her. Så er den Equip, Leveling, Classic, der. Så vi har andet Evelyn Force, vi har taget, nu har vi taget, så går vi videre til Westfall. Yes. Sådan der. Sådan der.